Og så var jeg jo kun lige kommet over broen. Ja, det vil sige, at jeg står lige på en del af den endnu. Så kunne jeg ikke lade være med også at optage den skønne lyd, der kommer dernede fra. Godt være, I ikke kan høre den her. Jeg tror, jeg skal vende telefonen, så lyden går ind i mikrofonen her. For ja, det er en mobiltelefon, jeg fotograferer med. Jeg prøver lige, det er et åløb, vi har dernede. Vidunderlig lyd og vidunderligt sted til et åløb, der lige render igennem her. Jeg vil ikke gå derned og optage en lydoptagelse tættere på, der er lidt kopieret, og jeg skal tilbage til bussen. For som det jo er her i baglandet, eller udkants Danmark, som I andre kalder det, jeg vælger at kalde det baglandet, det lyder lidt mere positivt, men så hvis vi skal nå bussen, så er det jo noget med hver time eller hver anden time, eller tilpasse sine gøremål og udflugtsmål. Igen, hvis man ikke vælger at køre i en bil, der forurener her meget, eller sin knallert, som jeg har 2 af lige for øjeblikket. Min egen gamle Puch Maxi, som også er en værre forurener, og så Chris Ennes elknallert, som endnu står i Hæsla. Det var sådan en helt rundtur rundt her. Og igen med lyden nede fra åløbet. Får I lige til sidst. Hej hej. Lots of love from here.